Jeg vil nu vise dig, hvordan du læser en bog på din iPad. Du går ind i den app, der hedder iBooks. Så kommer din bogreol frem. Her er du i gang med at læse En som hotter sammen med klassen. Det er den, der ser sådan ud. Og nu kommer teksten frem. Nu skal du så markere teksten. Hvis nu vi siger, at du er kommet hertil, så prøver du at sætte dine fingre lige foran det ord, du skal i gang med at læse. Og man skal være sådan lige lidt omhyggelig. Nu kan du se, nu driller det lidt, men nu tror jeg, den kommer. Så bliver det første ord markeret. Så tager du ved i den nederste blå kant til højre, og så kan du hive den ned, afhængig af hvor meget du vil læse. Og så skal du trykke på det første ikon, hvor der står læs op. Så hører du. Hodder tog sine briller på og stirrede på film. Hvis du vil have pause, så er den første knap pause. Det er den måde, du gør det på.